Har I en telefon, jeg må låne? Jeg skal have fat i min mor, der er så meget vigtigt. Tak skal I have. Mor, Patrick har forsøgt at voldtage mig. Jeg har slået ham ned. Patrick har forsøgt at voldtage mig. Mor? Det er dig selv, der har skabt mig. Jeg er født sådan. Det nytter ikke noget, at du sender en bibel ned for at fortælle mennesker, at de skal leve i et heteroseksuelt forhold. Det nytter ikke. Jeg har prøvet masser af gange, men det gik simpelthen ikke. Menneskerne har forandret sig. De boller til højre og venstre til den store guldmedalje. Den renlighed, den jomfruelighed, som vi kender fra vores møder, eksisterer ikke mere. Bedre bliver det ikke af, at man som jeg er bøsse. Mine følelser er, som de er. Men du, Gud, den almægtige Gud, skal vide, at mennesket er en vidunderlig skabning. Du har blot ikke skabt mennesket perfekt. Engle, tag godt imod mig! Nej, stop! Så er det vist min tur. Almægtige Gud, jeg ved ikke, hvor jeg skal starte. Mit hjerte brænder. Det er som om, jeg mangler det ene halvdel af mig selv. Jeg elsker en som mig. Det er derfor, jeg gør det. Sig det bare. Jeg er ikke stærk nok. Er du ude på at slå mig ihjel, eller hvad? Klarer du, hvis du mærker selv. Hvad fanden laver du heroppe? Jeg skulle bare have lidt frisk luft. Jeg er på 12. etage. Jeg hører, at luften er mere frisk heroppe. Sig noget sludder. Det skulle da heroppe, alt bilosen kommer. Men er så egoistiske. Nej, kvinder er sgu da ikke en skib der. Jeg er så iskold. Hvad sker der? Hvad gør der af dig? Slap af, jeg har problem nok i forvejen. Jeg kom der også for at springe ud. Hvorfor dog det? Min stefar prøvede at voldtage mig. Min mor, hun siger, det er min egen skyld. Ja, min kæreste. Han er mere interesseret i sin computer end i mig. Så kan vi idiot. Hun var meget utro. Hun har taget livet af sig selv. Jeg føler, det er min skyld. Jeg hader utroskab. Så er det jo lige pinligt at søge. Mener du det? Ja. Hvad hedder du egentlig? Der tipper. Jeg hedder Martin. Stop, det er politi. Jeg falder ned! Hold fast! Hold fast, Latifa! Latifa! Du bliver fra mig! Latifa, din hænder glider! Latifa! Mit hjerte, det brænder. Det kan slukkes med vand, når først